Hej. Vi er tilbage. Vi er så meget tilbage. Fordi at vi er i vores hule nu. Ja, ved skoven. Ja, det vi snakkede om før. Ja. Og I vil gerne se den, det vil I, og det ved vi, at I Det vil. ved vi, at Ja. I vil nu. Og I skal ikke sige nej, for vi ved, at I Fordi vil. at vi tænker jer nu, ikke? Ja. Ja, kig. Kig alle sammen. Ja. Ja. Se. Her. Prøv at se min jakke derovre. Kan du se det hvide? Det ved, det er jakken. Ja, og vi skal trylles os over der. Vi skal trylle os over til jakken. Er I Ja. klar? Er I klar? Du skal ikke blive bange, vel? 1, 2, 3, vupsi. Vi er ved jakken nu. Ja, vi tryllede os hen til jakken. Kan I se jakken alle sammen? Her er jeg. Så har vi tryllet os meget. Her til jakken. Ja, prøv at se. Du skal lige se, hvor vi har tryllet os fra. Derovre sad vi. Derovre sad vi langt væk her. Og nu er vi her, Nu ikke? er vi her. Lige her. Lige her. Så er vi her. Så skal jeg lige have jakken på. Det tryller jeg lige på. Hvorfor fuck filmen er der her? Okay, jeg tryller jakken på nu. Tryller jakken på nu. 2 sekunder. Jeg tryller jakken på nu. Nu er jakken på her. Skal I se den alle sammen? Den er på mig nu. Den er på hende nu. Ja. Så, Så skal jeg også have solbriller på. ja. Så tryller hun solbriller på. 1, 2, 3. Jeg har briller på nu. Ja. Okay, nu tryller vi ud af skoven. Er I Er I klar? klar alle sammen? 1, 2, 3. Vupti, så er der grus her. Okay. Vi er ude af skoven. Skoven er her. Skoven er der. Vi tryller os ud her. Ja. På grusvejen nu. På den flotte grusvej. Ja, så går vi tilbage nu. Vi går tilbage til skolen. Ja. Og så Så tryller vi os ind. Ja. Ind i vores hus tryller vi os ind. på et tidspunkt. Ja. Når vi har nået dertil. Ja, men vi skal lige snakke om noget, vi snakkede om inde i vores hule. Ja. Som var rigtig spændende. Ja, Det bliver jeg nødt til at vide nu. Ja, det bliver jeg nødt til at vide. Det er fordi, hun har fået en pind op i røven, ikke? Ja. Og så sagde hun... Hvad sagde du? Så sagde jeg, at man kunne få hæmorrider af at få kæp i røven. Ja, og så sagde jeg, at min mor har haft en hæmorride. Ja. Så tænk, om hun havde fået gren op i numsen. Ja, og tænk på det, hun har gjort. Ja, så Og hvad var det så, du sagde? sagde jeg, at hun havde sådan en badering. Ja, Nej, badefirkant, Ja, kom det til. du sagde. Og så tænkte jeg, om den egentlig fandtes. Ja, og hvis I kan svare på det, så må I gerne skrive det til os. Ja, fordi vi vil gerne vide, om en badefirkant egentlig findes. Ja, fordi så vil vi gerne se sådan en. Ja, fordi vi har ikke lavet geometri. Vi har ikke haft geokrati. Nej. Så hvis I har haft geokrati, så må I gerne fortælle os, om der findes et badefirkant. Fordi at vi er ikke kloge. Nej, og vi har kun oplevet en badering. Ja, og vi tænkte, at det kunne være smart, hvis der var en badefirkant også. Ja, det kunne være smart, hvis man havde firkantet røv. Ja, fordi at det har man, hvis man sidder og kigger for meget fjernsyn. Det siger min mor selv. Det er rigtigt, og det er nogen, der har fået at vide, at det er øjnene, der bliver firkantet. Men det er røven. Det er røven. Det er røven. Så det skal I huske alle sammen. Ja, men så skal I svare på det her. Ja, I skal svare på, om det er et bad. Nej, om der findes et badefirkant. Der findes sådan et. Det gør der ikke. Det ved jeg ikke. Men det Det er siger... ikke rigtigt, om der gør, vel? Men så vil vi gerne have det at vide. Ja, og hvis I ikke forstod vores spørgsmål, så siger vi det lige en gang til. Okay, du siger det, Sabrina. Altså, det vi gerne vil have at vide, det er, om I har haft geokrati. Og så og vi har fundet ud af, om der er en badefirkant. Fordi vi har kun hørt om badering. Ja, Ja, fordi vi ikke har haft geokrati. Så hvis I har haft det, så må I gerne fortælle om, hvor sådan I har sådan en, eller I har set det en gang. ja. Ja. Så ses vi alle sammen. Yes, det gør vi. Og vi smadrer jer, hvis I ikke svarer. Yes, det gør vi. Hej hej. Hej. Det var ikke den knap.